scenen af Dimas. Er vi på live derude? Kasper har simpelthen lige sendt mig på live, bare for at se, om det virker. Er der nogen, der har lyd på derude? Er der hul igennem? Så må I meget gerne melde tilbage. Det her, det er ikke den rigtige udsendelse. Det er altså kun en prøve. Så vi går bare og ser, hvordan det var at gå live. Og så tager vi den derfra. Så der går lige 20 minutter. Vi skal lige spise det sidste kebab, inden vi rigtig går på. Yes, nu kan jeg faktisk også se mig selv. Tænk mig meget, meget, meget gerne lige kommentere derude. Ja, der er fin lyd på, får jeg at vide. Vi vender tilbage om cirka 20 minutter.
Jeg husker, at den der stadigvæk. Ja. Skal ja. Jeg tager dem her på, så jeg ved, at... Okay, folk er rimelig vilde. Der er 500, der venter på, at vi går i gang lige nu. Hold da kæft. Og det gør vi jo lige om 2 sekunder nu. Ja, det gør vi. Men vi godt tænker os faktisk lige, inden vi sådan rigtig starter, skal vi så ikke lige høre, er der lyd, er der billede, er alt, som det skal være? Ligger lyden rigtigt? Det ser sådan ud på min herinde. Jeg får et alt godt med lyd og billede. Og det er simpelthen så godt. Så det betyder jo rent faktisk, at vi kan starte. Ja. Alle er med det. Hvordan ser det ud for som? Ja, det er fint. Vi kører lige... Men det kunne være, Mads, nu hvor du er på, at, at jeg lige, hvad hedder det... At jeg lige skulle sige, at vi har jo faktisk i vores program, ikke? Der har vi jo sådan en, inden vi går helt på, vi har en regel, udover at vi jo søde og rare mennesker. Skal ikke synge FCK-sang eller eller andet, det er fint. Mine damer og herrer, nej, vi har noget, der hedder en Don Ø-regel. Ja. Og det er, fordi vi engang for efterhånden længe siden havde Flemming Østergaard med i studiet. Mm. Og Flemming, han, når han havde en pointe, så bankede han i... Så bankede han i bordet, og det går jo lige i mikrofonerne. Det er egentlig den eneste regel, vi har. Og ellers så er det bare... At man ikke må. Må. Godt. Ja. Okay. Og det er ikke noget, man skal. Det er, nej, og det er ikke noget, man skal. Nej, lige præcis. Lige præcis. Okay. Jeg kan ikke, jeg er jo så lav, så jeg ikke kan se dig lige nu. Den her stang er i vejen. Men, Det er lige meget. Vi kan se dig, og du ser fremragende ud. Sådan lidt. Det, okay. Det er sjældent, man ser så godt ud en mandag aften. Aha. Skal vi ikke bare... Jo, nu har Mads, I ikke take it away. Ja, vi er i gang, men skal vi gå i gang? Ja. Mads, take it away. Vi er gået ind i den sidste uge af transfervinduet, og derfor synes vi jo på Kvartibold, at det er oplagt at tale om, om transfer, og alle de transfer, som FCK har lavet, og måske kommer til at lave i de kommende dage. Der findes vel ingen bedre til at tage den snak end Danmarks transferjournalist nummer 1, må jeg godt kalde det, far som... Det er ikke noget, jeg går rundt og siger. Ej, så skal vi ikke sige det. Men det gør vi andre. Det gør vi, ja. Far som Abol Hosseini, og naturligvis... Far som Abol Hosseini. Hosseini? Ja. Det var tæt på. Ja, ja. Det er kedeligt. Far som Abol Hosseini. Ja. Også mellem venner bare far som. Ja. Ja. Eller kebab far som. Vi tager far som fra nu af. Og så også Kvartibolds egen Kasper Larsen, der utrætligt ser den ene FCK-træning efter den anden. Velkommen til jer begge to. Tak skal du have, Mads. Tak. Vi har mange emner, der skal berøres. Vi skal tale om en sekser, en centerback, Grabater, måske en afløser for ham, Thomas Delaney, strategien med de unge, der skal have spilletid om masser af andet, skal vi også tale om. Vi skal tale om købte og solgte spillere, om der er mere på vej. Jeg kan roligt sige, at der kommer noget spændende i det her program. Det tror jeg også, der er blevet teaset lidt for på de sociale medier inden. Folk siger, at jeg smilede ret kraftigt, da jeg lagde en lille video op på de sociale medier, og det gjorde jeg også, fordi at, altså, hvis man følger de her transfers, som altså, jeg synes, jeg følger dem, og så kan jeg gange det med 500, så har vi min gæst herovre, eller vores gæst herovre, så tror jeg, der er en, der har såret mindre end lidt de seneste måneder. Og det synes jeg, vi skal lægge ud med at høre, far, som, hvad får du tiden til at gå med i de her dage? Det var Don Ø-reglen. Ja, det er rigtigt, det var Don Ø-reglen. Jeg taler rigtig meget i telefon. Kan man høre mig? Ja. Okay. Jamen, det er faktisk ikke så spændende, som man egentlig kunne, som I lægger op til. Jeg taler utrolig meget i telefonen, måske, jeg tror, jeg ligger på omkring 10-11 timer om dagen.
Og så, så laver jeg egentlig ikke så meget andet end at skrive, skrive artikler og ja, finde ud af, hvad der foregår i transfermarkedet, som, som vi er egentlig midt i lige nu. Eller vi vil faktisk ved at afslutte det efterhånden, ikke? Det vil faktisk ved at være rart. Rart for alle, tror jeg. Også, også de transferungerne mennesker derude, altså de fansene og seerne og hvad der ellers findes. Der nok, vi skal lige sige, der er en, der skriver, at farsoms lyd ikke går så godt igennem. Hvad skal jeg gøre? Jamen, det, jeg tror ikke, du skal gøre noget. Jeg det styrer ikke. Jeg kan godt tale. Nå, men Jeg tror, det bliver bedre nu her. Okay, det fint. Det føler jeg meget overbevist om. Ja, vi kører. Du siger selv, at det snart er slut. Altså, har det ikke varet for evigt, det her? For mig har det varet fra, vi tog hjem fra KOS 30. juni. Der tændte jeg min telefon efter, skal jeg tale fra siden af? Eller? Nej, du skal bare tale ind i den, det er fint. Sådan der. Okay. Du går godt igennem nu. Okay, fint. For mig startede det 30. juni. Der tændte jeg min telefon i lufthavnen på KOS. Og siden da, og jeg tror, den første historie, jeg lavede, det var, det lige tækket ind, at Kasper Dolberg, han skal til Anderlecht. Og så derfra har jeg arbejdet fra 7 til midnat hver dag. Farsom, hvis du skulle give sådan et slag på tærsken bare, hvor mange gange ringer din telefon på en dag? Sådan bare for os andre, der har de her sædvanlige opkald for konen, at vi skal købe mælk med hjem og alle de her ting. Hvis du så tager din kone væk fra det her, hvad så? Jeg tror, jeg ligger et sted mellem 50 og 100 samtaler om dagen. Kun? Sådan noget. Ja. Det vil jeg tro. Ja. Okay. Ja. Jeg tænker, du har en powerbank med, når du går ud. Også, man kan også godt skrive til folk, ikke? Og man kan også indtage lydbeskeder og så videre. Det er jo ikke den eneste måde at kommunikere med mennesker på. Men primært er det jo fortrolige ting, vi taler om. Så der ringer mange til mig. Jeg ringer også til dem, ikke? Og hvordan gør du det her? Altså, jeg tænker, der er mange derude, der tænker, hvordan får du alle de her informationer? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke. Altså, der beder du mig om at afsløre. Jeg bliver nødt til at spørge dig. Afsløre noget. Altså, jeg har en kildefortrolighed, som nok er lidt mere tæt end alle andres i virkeligheden. Jeg ved, at folk stoler på mig, fordi jeg aldrig nogensinde kunne finde på at udlevere nogen. Så det er ret simpelt for mig at svare på, det er, at du ikke får noget svar. Ja. Men det er jo et eller andet sted også et meget betryggende svar for de mennesker, du omgås med til daglig. Hvis der sidder nogle agenter derude og nogle spillere derude, så er de jo glade for det her svar. Og det er netop det, der er det sjove. Alle tror, at det er spillere eller agenter, der lægger historier. Og det er for mit vedkommende er det langt fra sandheden. Jeg taler med sportsdirektør, jeg taler med bestyrelsesmedlemmer, jeg taler med scouts, jeg taler med trænere, jeg taler med assistenttrænere, fysioterapeuter, massører. Jeg taler med alle slags mennesker, der har noget med sport at gøre, eller fodbolden at gøre. Så det er... Du kan gå hele vejen, holdkammerater, der er så mange mennesker, der ved så meget. Og jeg synes jo ikke, det siger jeg altid, jeg synes faktisk ikke, at jeg breaker nok. Far, som jeg har egentlig et spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at stille, der har egentlig kunne tænke mig lidt. Når jeg laver kvartibold, så er det jo blevet en livsstil for mig. Simpelthen det samme som at trække vejret og lave og formidle fodbold i København. Er det en livsstil for dig at være transferjournalist? Ja, det er det. Det er det blevet inden for de sidste 3-4 år, vil jeg sige. Det var det ikke før. Min kone og jeg, vi kiggede forleden på nogle billeder, og så kunne vi se, at jeg havde taget ferie fra i 3 uger i august en gang. Jeg tror, det er jo 2020 faktisk, ikke? Eller så var det 2019 i hvert fald. Der var vi ude at rejse med vores datter og søn, og der tog jeg 3 uger i august. Det kunne aldrig ske i dag. Altså, jeg kommer ikke til at holde en... Jeg holdt ikke engang... vores søn har fødselsdag 8. i 8. Lige den dag, der holder jeg som regel... Der holder mig til måske 20 samtaler. Eller sådan. Altså, du ved, sådan noget. Nu er det jo en FCK-podcast, du er med i her. Ja. Hvis vi bare kigger FCK-wise, hvor meget har du egentlig været inden over allerede det her transfervindue omkring FC København-nyheder? Jo, meget. Altså, sådan er det jo bare. Når FCK, Brøndby, Midtjylland og nu også AGF, fordi de igen har fået styr på sagerne i Aarhus, når de er i gang med et eller andet, så er det noget, jeg skal være på, simpelthen. Altså, hvis jeg kan. Det er ikke altid... Det er jo sådan, hvis jeg ikke kan komme med noget nyt, så blander jeg mig udenom. Det tror jeg i hvert fald på Twitter og på BT's hjemmeside, hvor jeg som er min arbejdsplads, ikke? Jeg ønsker ikke at skrive noget, som allerede er blevet skrevet. Det har jeg ikke,
det er ikke lige, det er ikke lige mig. Hvad giver det dig at breake en stor nyhed? Jamen, jeg får et stort kick ud af det. Jeg bliver glad. Det tror jeg, mange mennesker, der ligesom får succes inden for det, de laver, de gør. Altså, om de så scorer mål, eller om de sælger flere is, end det var beregnet, de skulle i isboden, eller hvad fanden folk nu engang laver. Det er jo, jeg har en passion for det her, og jeg synes, det er sjovt. Så længe jeg gør det, så synes jeg, det er sjovt. Men det skal også være... Jeg har også sagt til mig selv, at det skal kun være i perioder, der hedder transfervinduet. Altså, under sidste transfervindue, der gik jeg i gang 1. januar. Det sted 1. januar, der gik jeg i gang. Der sagde jeg, okay, nu træder speederen i bund, og så prøver jeg at se, hvor meget jeg kan få ud af det, indtil lukkedag. Der sagde jeg til mig, at det var godt nok hårdt. Og så sker der det her i det her vindue, hvor jeg tænder min telefon på KOS, og der er vi allerede på 30. juni, der siger jeg til min kone faktisk, kan jeg huske, ej, brug, jeg tænder telefonen her, men altså, det er jo nok ikke så slemt, fordi det er jo ikke rigtig gået i gang. Det går først i gang i juli, men jeg skal da love dig for, at altså, de danske klubber er gået fuldstændig amok, hvis du spørger mig. Sådan har jeg følt det i hvert fald. Det kan godt være fans af FCK og andre klubber, jeg synes, det går for langsomt. Men sådan et sidste spørgsmål, fordi jeg ved godt, lytterne, de sidder nok derude, og der er nogle andre ting, de gerne vil vide. Sidste spørgsmål. Der er nogen, der er utålmodige. Jeg svarer på det, som I spørger om. Det ved jeg. Det er helt med på. Det er jo heller ikke... Det er sgu mere for os selv her. Det sidste spørgsmål, jeg tænker på. Jeg skal for eksempel herind på onsdag. Jeg skal se Champions League. Den sidste kvalifikation. Min adrenalin, den er i dag sådan på det, man kunne kalde lidt mere end moderat, hvad den plejer at være i morgen. Er det værre? På onsdag kan jeg næsten ikke være i mig selv. Du har jo ikke et hold, du holder med eller følger, men jeg tænker, er det lidt det samme for dig? Du går også og bygger op til et eller andet, og lige pludselig, så lander du den her historie, som du så kan breake. Er det lidt, tror du, det kan du ikke vide, men er det lidt den samme boldgade, vi er i her? Ja, jeg føler, jeg er til eksamen 2 gange om året, for hele Danmarks befolkning, på en eller anden måde, fordi de kan se, hvad jeg laver. Det, man kan ikke skjule sit arbejde, det kan jeg i hvert fald ikke, så på en eller anden måde, Så det er også sjovt, men ja, adrenalinen er der, men jeg skal da indrømme at sige, at jeg glæder mig til, når fredag er overstået. Altså, det gør jeg. Men det tror jeg, alle gør. Alle, der har noget med transfer, gør, om det er sportschef, om det er spillere, agenter, det er alle dem, der har noget med det her. Det er meget langt sejt træk, det her. Det har været et langt vindue for alle. Men folk skal ikke have under mig. Jeg synes, det er pisse fedt. Altså, jeg kan blive ved, og ja, det kan godt være, jeg er træt, men jeg lader som om, jeg ikke er. Og hvad gør det ved dig, hvis du ikke breaker ting, og der er en af dine konkurrenter, der gør det? Var det et tavle spørgsmål? Nej, men er der nogen, der har gjort det? Der kom ikke Thomas Michaels. Jeg tror... Nej, altså jo, det sker jo engang imellem. Det sker engang imellem. Men jo, så respekterer jeg det, først og fremmest. Synes, det er godt arbejde, og så... Jamen, så ser jeg, om jeg ikke typisk kan få noget andet selv. Altså, hvis jeg kan grave noget op, som ikke har været det. Altså prisen eller sådan nogle ting, for eksempel. Det kan jo eksempelvis være Elias Ashuti der. Det er ikke, fordi jeg havde den i lang tid. Jeg tror, jeg havde den 10 minutter før, der ringede jeg til de kilder, jeg nu engang har, og siger, at det er rigtigt, at det her er ved at ske. Men der er ikke rigtig nogen, der giver mig det rigtige svar. Og det ender så med, at 10 minutter senere, der offentliggør begge klubber det, og så må jeg prøve at se, om jeg kan få prisen. Og det fik du? Ja, det var så meget fedt. Nå. Er det ikke med de ord, skal vi gå i gang med transfers? Og det her, det er jo en FC København-udsendelse, men vi har hørt, at FC Midtjylland, de har prøvet at lande i en midtstopper, der hedder David Brigado. Han spiller i norske Viking, han er fra Slovenien, og det ser ud til, at det er gået i vasken. Kunne det være en, som FC København er interesseret i, Kasper? Man kan sige, nu er der ikke kommet nogen melding på Nikolaj Bøjlesen og hans skade, men uden overhovedet at skulle fjerndiagnostisere noget som helst, så lignede det jo en fibersprængning, og sådan en kan hurtigt tage 4 til 6 uger. Og vi har en Rotulava, som er jo en tung spiller, det vil sige, det er også en spiller, der skal bruge lidt tid på at komme i ordentlig form. Hvis han ikke er i ordentlig form, så er han ikke den samme dygtige forsvarsspiller. Så det er i hvert fald en position, jeg tror, at vi er nødt til at se ind i med et af de to fineste gruppespil, man kan lande i, som FC København er stensikre på nu. Så er vi nødt til at gå et sted, og ham her er jo... sådan som jeg har hørt, det er i hvert fald lidt en maskine, så det ville være et oplagt transfermål på nuværende tidspunkt. For som er det noget, du har hørt om?
Ja, jeg har hørt, at FC København er ude efter ham. Jeg har ikke fået det bekræftet, men, men jeg det er så gode kilder, så det tror jeg på, at han i hvert fald er en, de har kendskab til, og er på listen hos FC København. Det skal så siges, at FC Midtjylland bød 30 millioner kroner på ham, men kunne så ikke, jeg ved ikke, om det var ham, der ikke ville, men det var det sidste, jeg hørte, at Vikings sportschef sagde, at hvis du vil det her, så kan du godt få lov til at smutte. Men at der så har været rigtig, rigtig mange større klubber, der ligesom har været inde over. Og FCK er nok en større, det er det jo, må man jo nok sige, end FC Midtjylland. Så jeg kunne forestille mig, hvis FCK virkelig ville, og de havde jo ikke midlerne til det, så kunne jeg godt forestille mig, at det kunne være en spiller, de kunne lande. Så det, der skal til for at lokke ham, det er måske lidt ekstra midler, måske, men det er også den her chance for måske at spille i Champions League. Og er det det, der er interessant for ham? Det er jo det, FCK har nu. De kan tilbyde noget, ingen andre klubber kan i øjeblikket i Danmark, og det vinder de rigtig meget på. Og så er der jo selvfølgelig også, jeg vil sige, helt generelt, inden vi kommer alt for meget ind i snakken omkring transfers til FCK, så hvis jeg selvfølgelig afhænger rigtig meget af onsdag. Ja. Men jeg har også fået, det var ikke mere end en kvarter, inden vi gik ind i det her studie, fået nogle indikationer på, at der nok ikke sker noget. Det vil jeg gerne til at starte med, at det nok først er, hvis der sker udgang, og det kan der jo sagtens gøre. Det kan vi så komme tilbage til. Ikke? Ja. Men umiddelbart, så er der en tro på, at der er i hvert fald ikke bevægelse, der er ikke noget, der er ved at blive skrevet under, eller noget som helst. Men vi ved jo, hvor kaotisk det kan blive de sidste dage her. Og også igen, hvor kaotisk det kan blive kl. 23 på onsdag, hvis FC København, som præcis, vi jo alle sammen håber, spiller sig i det fineste gruppespil, så er der måske også nogle midler, der du kan rykke. Ja, hvor meget er det, de kan tjene 250 millioner, ikke? Altså, nu har jeg jo fået lidt røg for, hvad jeg har sagt på nettet, men jeg tror, at vi er i hvert fald op omkring 250-300 millioner, når man regner partneraftaler, bonusser, billetsalg og alle de her ting, må jeg hellere præcisere det, sådan så at alting er regnet med. Så er vi oppe i de her 250-300 millioner, som jeg forstår det i hvert fald. Og så kommer det vel også an på, om der ryger nogle spillere nu her, eller som du er inde på, Nikolaj Bøjlesen, er skadet? Jamen altså, Jakob Næstrup sagde jo tre gange efter, at vi mødte ham hernede efter nederlaget til Silkeborg, vi monitorerer hele tiden situationen omkring stopperpladsen, fordi, det er jo klart, at Kutsulava, hvor tæt er han på, og vi skal lige huske, at manden har ikke spillet i rigtig, rigtig, rigtig mange måneder nu. Det samme med Bøjle. Og et er, at du kan gå ind og spille nogle Superliga-kampe, men når du skal til at så meget op i tempo som de her, nu ser jeg bare Manchester City, Dortmund og Sevilla-kampe, så ved alle godt, at det er... Det skal ikke jinx den helt endnu, for det hedder ikke Champions League endnu. Vel? Nej, det gør det nemlig ikke, men jeg vil så sige, at hvis vi skulle ryge ud, og det hedder Europa League, så er tempoet altså så tilpas højt, at du kan ikke bare stille dig op for 10 måneder skadespause og gå ind i de her kampe. Det er simpelthen ikke muligt, især ikke for de lidt tungere spillere, som en Kutsulava for eksempel. Vi skal jo tale lidt om rygter også. De nyeste rygter, de går på en spansk gut, der hedder Alejandro Frances. Kasper, ja. Hvad kan du fortælle om ham? Jamen, nu ser jeg alt i sekunder hver weekend, og Saragossa er mit hold. Nej, jamen altså, det er en dygtig midtstopper, som de er rigtig, rigtig glade for nede i Saragossa, og som spiller på det spanske U21-landshold, hvor han blandt andet vist nok er startet inden. Folk må have os undskyld, hvis vi ikke har tjekket op på alle detaljer, men meget af det kommer altså hele tiden. Men han skulle have startet inden de sidste 9 kampe for det spanske U21-landshold og være en rigtig, rigtig spændende forsvarsspiller. En lille smule lavere, end man normalt ser forsvarsspilleren, hvis kun 1,83, men med en rigtig stor springstyrke og være en rigtig, rigtig dygtig spiller. Og så skal folk jo huske, at vi har en connection til Saragossa fra gammel tid. Det var der, vi hentede Pep Biel. Vi ved, at det er Daniel Rommedal, der færdiggør handlerne herinde i FC København. Og han har i hvert fald siddet og været den, der endegyldigt skrev under sammen med Pep Biel dengang. Så der er i hvert fald også en, kan man sige, en linje ind i klubben fra FC København. Og den sidste detalje er, at Saragossa er jo efterhånden notorisk kendt for og så man ikke har penge, og hver år så er de ude med flasker, inden de helt lukker og slukker. Men det er rigtig, rigtig tit, at det foregår på den måde for Saragossa i forhold til
til ting og sager med økonomien, så de er også et hold, som har brug for, en klub, der har brug for penge. Og inden jeg går til dig, Farsom, så vil jeg bare lige sige til YouTube-seerne derude, der er nogen, der er meget utålmodige. Der er nogen, der tænker, hvad bliver der den der transferbombe, og hvad bliver eller bomben? Altså, skal vi ikke lige starte med at sige det? Jeg har sgu ikke... bomber ind på BC er åbenbart nu bomber noget andet, men lad os bare snakke om det. Altså, vi giver mig lige lidt endnu. Præcis, det var faktisk det, jeg ville sige, at hæng med. Der skal nok. Vi skal nok fortælle. Ja, jeg synes det er interessant. Ja, ja det synes jeg. Der kommer noget. Det gør der. Ja. Vi kan jo ikke sige det hele med det samme, jo. Nej. Altså. Nej. Hvad siger vi med Alejandro Fuentes? Kommer han, eller kommer han ikke? Jeg tror ikke, han kommer. Men det er ikke ens betydende med, at der ikke har været dialog om ham. For det har der. Det ved jeg, der har. Og det har ikke været leje, som der har været tale om derude. Det har været dialog om et køb, simpelthen. Men faktisk, hvor ligger vi hen rent økonomisk på ham her fra Zaragoza? Det jeg ligesom kan forstå på mine kilder, at det har været for dyrt for FC København i forhold til, at han er en 2002-årgang. Mellem 3 og 4 millioner euro. Og man har simpelthen vurderet i forhold til at få en mand fra den næstbedste række i Spanien op, og i forhold til det her med at skulle integrere ham og lære ham engelsk og alle de her ting, der, altså, så har man simpelthen vurderet, at han er for dyr. Og så er der jo selvfølgelig også Zaragoza, som ikke vil ikke er så interesseret i at sælge. Men det sagt, så skal vi jo også huske en ting. Nu har vi stået og snakket om to stopper indtil videre, hvilket jo er meget logisk, når det er den position, vi leder på. Men det, man skal huske rigtig meget i forhold til alle os, som godt kan lide at sidde derhjemme og så spille fodboldmanager og alle de her mærkelige ting, vi ellers laver, så skal vi også huske, at vi har en Nikolaj Bøjlesen på en ret lang, dyr aftale. Vi har en David Hrucholava, som også er i den dyre ende. Dennis Vavro, der får en god løn. Vi har en Valdemar Lund, som har fået sin voksenkontrakt, ikke er på den her ungdomskontrakt mere. Og så har vi jo, som Næstrup har sagt, en Kevin Dix, der er rykket ind mere eller mindre fast i midterforsvaret, som også blev hentet til på en fri transfer, dermed må formodes og have fået meget godt med i lønposen. Så man skal også lige huske, at vi jo ikke er en klub, der, altså selvom at folk tror, at FCK selv trykker pengene herinde, så er vi jo ikke en klub, der trods alt bare kan valde, skal det og valde det i det her. Men der bliver jo sonderet helt vildt. Ja. Det kan man sige, det kan jeg høre i miljøet, at det er en position, der bliver kigget rigtig, rigtig meget på. Så spørgsmålet er bare om, at jeg tror altså rigtig meget står og falder med den der Champions League deltagelse. Og det er jo det, hvis vi ved. Sker, så uagtet hvad folk de siger til mig, så tror jeg, at der godt kunne ske noget på den position. Ja, og det, man kan også sige igen, det er en stor belastning for de her spillere, og når vi ikke ved det, så vil det være synd at have et på mange måder rigtig, rigtig dygtigt FC København-hold, og så måske mangle den brik, der gør, at du ikke kan gå op og lave de resultater. Man skal jo lige huske på, at de præmiepenge, der efterhånden ligger i Champions League, jamen så skal du mere eller mindre sådan lidt med et smil på læben, bare lige have en sejr, så har du tjent ham her ind. Det er jo sådan nogle af de kalkyler, man skal lave. Og der er det jo, at vi skal håbe på, at vores kære bestyrelse med gerne Lars Seier i spidsen i det her tilfælde, vil simpelthen kunne se det. Fordi det, der er, det er, bliver du dansk mester næste år også, jamen, så er du ret tæt på det her forjættede land igen. Og det er jo sådan nogle ting, vi hele tiden skal huske at kigge ud i. Og det er jo de Excel-ark, der skal laves op på 9. sal. Det er jo det der med, jamen, vi må ikke miste noget, på grund af, at vi ikke lavede lige den her handel. Fordi der ligger så store summer og venter på klubben ude i fremtiden. Jeg er mest interesseret i det rum, hvor den der pengetrykkemaskinen står. Du har kort til det meste af har du ikke? Jo, men det er satans, at det stopper altid, når jeg prøver at køre hen til pengetrykkemaskinen. Og så ved du, at vi også har betalt diverse dommer visse summer indtil videre, så Mads, det ved du. Var koster. Ja, ikke? Ja, det gør det. Skal vi dykke lidt ned i de forskellige positioner, en sekser? Ja, det synes jeg, vi skal. Altså lige nu, der har FC København, William Klem, som det, man kan kalde en rendyrket specialist på området, en sekser, og en spiller, som også er fast inventar på U21-landsholdet. Derudover har vi jo den her position, hvor vi i hvert fald i Europa indtil videre har byttet rundt og sat Rasmus Falk ned på sekseren. Det kan man jo altid tænke, om han skal spille den position, når du møder de helt store hold derude. Jeg synes jo personligt, jeg elsker, når han er lidt længere fremme på banen, og kan være med omkring den sidste tredjedel. Så det vil jeg jo personligt gerne have. Jeg synes måske også, vi mangler det her boldværk foran vores forsvar, som kan løbe de her 13 kilometer i alle kampene, som man jo skal.
en Mads Bistrup, ikke han er skiftet og alle de her ting, men typemæssigt en Mads Bistrup og en Nartey, som vi jo ved FC København har et godt øje til, eller har haft nu hans skade, ja. Og så videre, så videre, så videre. Det er jo den slags typer, vi skal have, som Seca også var, der kan løbe og lukke alle de rum, som vi jo lidt så i anden halvleg ind mod Silkeborg, til tider står lidt åben. Hvem kommer der? Igen, jeg ved ikke, hvem der kommer, men jeg ved, hvem der bliver kigget på, eller hvem der har været kigget på. Og der kan vi jo lige kigge op til Viking også, hvor Markus Solbakken, et godt navn, er i hvert fald i spil, eller har været det. Det ved jeg ved ikke lige, hvordan det er lige nu, men i hvert fald er det et navn, der de apparateren herinde. Og det er et navn, vi kender herinde? Ja, altså det sjove er, at jeg var så heldig at være i Portugal på træningslejr og dække FC København her i januar. Og der spiller vi jo den her træningskamp mod Markus Solbakken med farmand to længere, rækker længere bagi. Og så er det jo klart, at udover at jeg normalt kun holder øje med FCK, når vi spiller, skal jeg lige se, hvad det her var for en fyr, fordi at det vagte jo lidt genklang og sådan noget. Og må jeg bare sige, det var banens bedste spiller på det tidspunkt. Og det er også en spiller, der har været rygtet til Italien i det her vindue. Jamen det er det, jeg spørgsmål er, om han er tilgængelig for FCK. Ja, men det er jo det, vi kommer ind med, at nu er det en FCK, så jeg undskylder med det samme. Joe Bell har du præsenteret mere eller mindre i Viking i dag. Det er jo i hvert fald en sekser Joe Bell, og det er Markus Solbakken også. Og det er jo en interessant ting, at de i hvert fald opruster der. Om det er så FC København, der er der nu, det ved vi ikke noget om. Det ved jeg, de også i Norge har også spekuleret i, at jamen kan det her så betyde, at Markus er på vej væk? Det kunne det jo godt. Men om det så er FCK, men deroppe er de også helt sikre på, at han er på listen hos FC. Og der er det sjove jo, at William Klem og Markus Solbakken har jo været naboer i mange år i Vedbæk. Og faktisk også været venner og løbet og spillet fodbold ud i haven. Og det er jo en sjov historie i forhold til, hvis de lige pludselig konkurrerer om den samme plads i FC København. Og Markus Solbakken, nu ved jeg, at vi driller Brøndby-fans lidt en gang mellem med alle dem, der kommer til Brøndby. Det er som regel nogen, der har stået på sydsiden. Men jeg kan love for, at Markus Solbakken, han er i hvert fald om nogen FCK-fan og har været det igennem hele sit liv. Ja. Så der er i hvert fald ikke nogen, der skal gå galt i byen med at sige, at vi kan den del af vores håndværk. Så det bliver en FCK, hvis han kommer hjem. Skal vi gå videre til en centerback? Hvordan ser I på det, Kasper? Jamen, jeg ser det som et nødvendigt onde. Vi har jo været lidt inde på det, og jeg ser, om det så skulle ende med noget leje eller et eller andet, men jeg tror, at hvis der skulle ske noget på de der to positioner, så tror jeg, der er større sandsynlighed for, at der sker noget på centerbanken, end der på sekseren. Fordi ja. det er der problemerne har ophobet sig, og lige nu er der et stort spørgsmålstegn i forhold til Bøjlesen, ikke? Så de mennesker, jeg har talt med i løbet af i dag, siger alle sammen, jamen altså, de har fået at vide, det er den position, som FCK, de ligesom leder efter forsærkning. Giver det mening? Ja, det giver mening. Altså, numerisk giver det ikke mening. Numerisk giver det mening at finde en sekser-kammerat til William Klem. Og det skulle gerne være en hurtig en, kunne jeg forstå. Fordi ja, en centerback, ja. Ja, fordi der er nogen, der... Der er nogen, der er faldet på, simpelthen, at de ikke var hurtige nok i de samtaler, der har været med FCK. Men hvor dygtig du end synes, altså jeg er jo, alle der kender mig ved, jeg er kæmpe fan af Nikolaj Bøjlesen. Alle der kender mig ved, jeg er kæmpe fan af Kurtulava. Men der er ikke nogen af dem, der har speed som deres foretrukne ting her. Så på den led kan man sige, at... De har alt muligt andet, men de har ikke speed, og det er da selvfølgelig klart, at hvis vi skal kigge rent fagligt på det, så er det jo, at vi skal have samlet de her kæder noget mere, så der ikke opstår alle de her huller, fordi vi er så dygtige offensivt med de her profiler. Og hvis vi skal have det, så skal vi have en ledertype, og vi skal have en, der kan sørge for at få skubbet den bagerste kæde lidt længere frem, og sørge for, at der er mere samling i holdet. Og hvis Bøjle og Kutsulava henholdsvis er ude nu måske en 4 ugers tid, men så ved I bare, så er vi midt i hele det her ræs, hvor du træner jo ikke, det er jo det, der er problemet. Vi spiller kampe hele tiden, så restituerer vi, så får vi en banan, og så spiller vi igen. Altså, det er jo dybest set sådan, det kører. Så det giver også nogle problemer for de skadede spillere i forhold til de ting. Skal vi gå tilbage til rygterne, der har blandt andet været skrevet sådan på de sociale medier, og i øvrigt også i vores YouTube-feed i dag, noget med Sanka. Hvordan ser det ud?
Jamen, det ved jeg ikke noget om. Jeg har ikke nogen fornemmelse af, at Sanka skulle være på vej til FC København. Det, jeg vil snart sige, det undrer mig, at jeg ikke skulle have hørt noget. Hvis det skulle være noget. Og ikke fordi jeg får alting at vide, som en af de første. Jeg synes bare normalt i det miljø, jeg arbejder i, så dukker sådan et rygte om Sanka, er jeg ret sikker på, ville være dukket op på min telefon på et eller andet tidspunkt. Det er ikke sket, så det tror jeg ikke på. Og du er heller ikke... Jamen, må jeg ikke have lov at bare være fan i 2 minutter her? Jeg vil elske, at Sanka kom hjem. Det er lige præcis det krydderi, vi godt kunne have brug for. Han ved, hvordan man spiller Champions League, Euroleague, hvad det måtte blive. Han ved, hvordan at det der forsvar, det skal kittes sammen. Jeg tror også, han kunne gøre en Dennis Vavro bedre med sin lederegenskab. Han ved, hvordan han er at spille foran 35.000. Men han er ikke hurtig, det er rigtigt. Men Sanka er heller ikke langsom. Altså, Sanka er vel den her, der ligger lige midt imellem. Jeg siger bare, han har alle ingredienser for at kunne virke fra dag i dag, og er i form, har spillet træningskampene for Brentford, sidder på bænken i de første kampe derovre. Det er en plug-and-play-spiller. Og så er det jo, den sidste ting, jeg lige vil sige om det, det er, kunne man på et tidspunkt, det er Sanka ikke, det skal jeg lige huske at sige, få den her hybrid, nu gav jeg i søndagens udsendelse, eller lørdagens udsendelse, af Marte som sådan et slags billede på det. En af de her, der kan spille både den defensive midtbane og centerbakken, more or less lige godt, jamen det ville jo være drømmen, hvis han findes derude. Og indtil videre har det eneste, der har været på den blog, jeg har kigget på, jamen det er jo sådan en, der nok ikke er realistisk, som hedder Christopher Ayer fra Brentford. Men der tror jeg, vi er oppe i nogle summer, hvor at der skal vi i hvert fald sørge for, den der maskine deroppe, den ikke bruges på var, fordi der skal vi nok have alle penge ud til det. Og det ved jeg ikke faktisk, om det er vel ikke realistisk. Og det ved jeg heller ikke. Det ved jeg ikke. Det, men for mig lyder han mere realistisk end Sanka. Men må jeg lige spørge, hvor dukker rygtet om Sanka op henne? Pas. Fordi det er netop der... Ja, jeg tror bare, der er en, der skriver på Twitter. Får jeg rigtig mange tips fra mine kolleger om, kan du ikke tjekke op på det her? Kan du ikke... Det forlyder, at ham der... er på vej, og lige pludselig så det, og ofte er det bare sådan en eller anden dum tweet fra en eller anden fuldstændig ligegyldig person, som synes, han vil lave rav i gaden, og så hopper forskellige journalister på det, og lige pludselig bliver det til noget. Jeg ved ikke, jeg har ikke som i det her, jeg har ikke tidligere i min karriere løbet ind i så mange falske historier om spillere, der er på vej til FC København, som i det her transfer. Jeg synes, det er ærgerligt og ødelæggende for vores erhverv, fordi jeg prøver faktisk at få det op på et niveau, hvor vi alle sammen synes, at det er sjovt, fordi det er rigtige tingene, der skal skrives. Og så synes jeg, det vil jeg gerne sige, jeg håber, at folk bemærker, at inde hos os i hvert fald på BT, der gør vi rigtig, rigtig meget for at verificere historierne, og vi gør rigtig, rigtig meget for at ikke bringe urigtige og usande historier. Fordi dem er der godt nok meget af, og jeg synes simpelthen, at niveauet herhjemme kan højnes. Det må jeg sige. Der er mange små Twitter-accounts, der kommer ud med navne hele tiden. Jeg synes simpelthen, og jeg ved, at kilderne herude i rigtig mange klubber er træt af det. Og det kan godt være, at det faktisk er til vores fordel, fordi så får vi de rigtige historier, men... I virkeligheden så er det også bare ærgerligt, at man hopper på løgnhistorien. Nå, men faktisk, det er jo i hvert fald noget helt ind til trænerstaben, fordi jeg har da hørt Næstrup også direkte udtale til mig det der med, at det han egentlig er mest træt af, det er jo, at det forstyrrer også spillerne, fordi at de prøver at være relativt ærlige over for deres spillere og sige, men altså, det kan godt være, at der kommer en ny X, Y eller Z, eller et eller andet den stil, men alt det, der skal læses udenom, at nu er der 4 venstre backs på plads, det er ikke sikkert, det gør Christian Sørensen sindssygt meget bedre, og så videre, så videre. Så det er noget, det er jo blevet et fænomen, det her transfer show, og der er bare for mange, der vil have en bid af kagen på nogle måder. Vi har lavet en regel ind hos os, der hedder, hvis der er et eller andet obskurt rygte om danske spillere, det skal være danske spillere på en eller anden måde, eller noget, der har med dansk fodbold at gøre, så skal vi lige tjekke det. Så vi ikke bare knalder alle mulige rygtehistorier ud, fordi det bliver til en ting. Det bliver jo legitimeret på en eller anden måde, at der kommer de her
historier, som virkelig... Ja, altså, hvad er der ikke blevet rygtet til? Det er lige for, at du bedre kan huske det end mig, Kasper. Hvad er der ikke er blevet rygtet til FC København? Det er rimelig meget. Og nogle gange er det jo sjovt, fordi at jeg tror for eksempel ikke, at der er nogen tvivl om, at der ikke kommer en nier ind til FC København, fordi man har bundet mange penge op på Cornelius. Odi Oskarsson tager kæmpe skridt. Og så er det jo sjovt nogle gange at læse de her, at der er X, Y og Z nier på vej til FC København. Og man bare med kendskab til klubben tænker, at det vil være meget, meget mærkeligt, om man lige pludselig går imod sin strategi, som er at have den her stjernespiller. Han er skadet meget. Sådan er det, men han skal jo desværre stadig have løn, eller heldigvis, kan man sige. Og så er der den her upcoming talent. Du har en Jordan Larsson, som har været stjernegod for FC København, og lavet 2 mål på vej til Champions League her, playoff. Hvem er det, du... Altså, du kan jo ikke til sidst have nogle af de her spillere, der sidder ude på bænken og rådner op for flere millioner om året. Så det er i hvert fald en ting, som man altid skal skrive sig bag øret også. Kan det passe i forhold til den trupsammensætning, der er? Ja. Skal vi gå videre til afgangen fra FC København? Der er blevet solgt en del spillere, og der er nogen, der også er ude på en eller anden måde. Skal vi den nyeste? Skal vi ikke... Jamen, jeg kan lægge over, hvis du er det her. Ja, man kan sige, vi har et problem. Fordi vi har en spiller, der hedder Kuma Babacar, som jo ikke... altså lige i øjeblikket træner han lidt med holdet, fordi man holder ham fedt, men ellers har han jo næsten ikke trænet med holdet, siden Næstrup overtog. Og uden at helt være nede i hans lønpose, det kunne jeg godt tænke mig ellers, så vil jeg skyde på, at han ligger på omkring 5 millioner kroner om året. Og det er rigtig, rigtig mange penge over flere år at skulle betale for noget, hvor du ikke får noget for det. Så Babacar er jo en af dem, som vi alle sammen går og håber på, at kan blive afsat. Og hvor er det egentlig dejligt, som du siger, at man egentlig kan i et land som Danmark overholder sine aftaler. Præcis. Så er simpelthen bundet en aftale, og den holder man sig til. Men far, så hvordan ser det ud med Copenhagen Superstar? Jamen der bliver arbejdet benhårdt på at få ham væk. Og lige med ham skal jeg sige, der er det jo ikke sikkert, at man sådan skal sukke, eller hvad man vil gøre, når man er FCK-fan, og klokken slår 12 her på fredag ved midnat. Fordi der er jo også Tyrkiet, som er det sted, hvor pinen peger hen lige nu, hører jeg. Det var det, jeg fik at vide i dag, at det er det spor, man går i øjeblikket, så det kunne godt være en destination for ham. Det er ikke dermed sagt, at han er på vej derned, men det er der, man... Og når du siger det med på fredag, så er det fordi, der er transfervindue. Fordi de lukker vist nok først, er det 14. eller sådan noget? Ja, det lyder rigtigt. Det kan jeg ikke huske, der er jeg gået på ferie. men far, som uden at du skal tages til indtægt for noget her, hvis du sådan skulle sige, at i forhold til, jeg plejer at sige, at jeg skal mærke efter i mit højre knæ, hvad der sker. Ja. Hvis du skulle mærke efter i din kebabrulle, eller hvad vi snakker om her. Hvis du skal mærke efter, spiller Kuma Babacar i FC København, lad os så sige, når vi når 1. oktober. Eller er på lønningslisten for spiller, det gør han ikke, det lover jeg. Det er jo ikke mig, der skal... Det ved jeg ikke, altså... Hvis jeg skal svare ja eller nej, så tror jeg faktisk, at han gør. Fordi det har været så svært at få ham væk. Og fordi han får så meget i løn. Og han ved godt, at den her kontrakt får han ikke igen et andet sted. Så han skal jo være villig til at gå ned i løn, fordi han tror på, at han så på et tidspunkt kan få gang i karrieren. Men jeg tror også, det går op for ham, at de penge der kan man ikke til at se senere i sit liv. Så derfor så kan jeg også godt forstå, det skal man have respekt for. Det er jo det, han lever af. Altså, Men hvis vi så tager den skridtet videre, nu har Mads sagt det et par gange, og du har sagt det et par gange, det her med, hvad med Champions League? Kunne man forestille sig, at det er nemmere at komme af med ham, hvis vi kommer i Champions League, fordi vi måske vil have lidt flere midler til at hjælpe ham afsted? Nej, det tror jeg ikke har noget med hinanden at gøre. Okay. Fordi han... Jeg ved ikke, hvorfor jeg behøver at forklare det mere. Nej, det tror jeg. Han får ikke en pose penge. Nej, fordi det er sådan arbejder man jo ikke. Altså, jo, selvfølgelig kommer der flere penge i FCK's budget, men derfor så skal han jo selv ville det. Han ville, uagtet hvad, stort set lige meget, hvor fanden han skal hen, skulle gå ned i løn. Og det tror jeg ikke, han er interesseret i. Eller det ved jeg, han ikke er. Så det er en rigtig, rigtig svær case, den der. Skal vi gå igennem dem, der er solgt fra FC København? Det er Håkan Haraldsson, Kaufmann er også, Stamenic, det var gratis, Seca også. Så er der jo øvrigt nogle penge fra Højlund til Manchester United. Mm.
Og var det ikke Næstrup, der her forleden endelig sagde, at jamen ved du hvad, det var simpelthen for dårligt også. Jeg synes, de hidtil har kørt den historie om, at ja, men han passede ikke lige ind, og vi prøvede at give ham chancen. Ja, det jeg synes, det jeg forleden jeg hørte ham helt ærligt sige, ved du hvad, det skulle godt gået det der, og vi skulle have sat sig mere på ham. Det var en fejl simpelthen. Ikke? Det synes jeg, det klæder. Jeg kan godt lide den ærlighed Næstrup har. Der sker vel fejl en gang imellem. Ja. Det er vel sådan, det er. Så har der jo kommet nogle spillere til. Ja. Af jury, som vi talte om tidligere. Bjørn Meling. John Larsson har fået en fast kontrakt. Theo Sander og Eleonusi. Hvad siger du til? Er vi styrket eller svækket? Vi er all over klart styrket, men med de skader og det, vi har set i starten, så er der lige et hul eller to, der skal repareres, før at jeg sådan synes, vi endegyldigt er styrket. Men de spillere, der er kommet ind, har jeg tabt kæben omkring mange af dem, fordi jeg synes, det er virkelig, virkelig... Altså, Jordan Larsson er god, Eleonusi er god, Ashuri er god. Det er altså ikke bare fyld, vi har hentet ind, og det er altså spillere, der har... Så kan man snakke om, Viborg er en høj hylde, men ham der... Jeg talte med nogle Viborg-kilder forleden, og de var virkelig stadigvæk sådan... De kunne så ikke forstå, at det ikke var... De ikke solgte ham til udlandet. Det er, fordi han er så pivhammerende god. Ja. Altså, og så også... Prisen er jo egentlig... Den var jo høj, ikke? Men stadigvæk ikke noget sådan... hvor hvis FCK skulle sælge ham i dag, er det jo... Jeg vil sige dobbelt op, i hvert fald. Ja. Jeg tror ikke, at FCK vil sælge ham for dobbelt op. Nej, det tror jeg, du er fuldstændig ret. Jeg tror næsten, vi skal triple det, eller noget i den dur, ikke? Det er bare en spiller, som har alle... han har sgu alle de forser, man skal have som offensiv spiller. Han er, og samtidig er han også stor, rimelig stor i forhold til de driblinger, han laver. Ham er jeg ret imponeret over. Og så kan han få 30.000 mennesker med i parken, ikke? Åh, det er sindssygt, mand. Det er jo, altså, udover at vi kommer ind for at se FC København og for at se dem vinde, så det kommer vi jo også ind for at se de her spillere, der kan det her ekstra, og det kan jury. Men hvor meget mere kunne man som FCK-fan ønske sig, når Eleonusi, han er for mig at se det største navn, det tror jeg ikke, der er nogen, der ved, eller der er i tvivl om... I forhold til den transfer, man kan lave, det er på et helt andet... Det er for mig, nu ved jeg, det er jo populært de her år med hylder og sådan noget, det er for mig højeste hylde. Det er klart den højeste hylde, jeg nogensinde har set blive hentet. Ikke? Altså, selvfølgelig er Grønkær også et vanvittigt stort navn, Brian Laudrup og Daniel Akker og sådan nogle, Daniel Vass i virkeligheden var også på det tidspunkt en kæmpe bombe, at man kunne hente hjem. Men her snakker vi om en spiller, der ikke har noget tilhørsforhold til Danmark. Ja, det er også der, det går stort. Det er simpelthen, han kunne have valgt så meget andet. Han kunne have, og han var fri, og han havde lige spillet Premier League fast mand for Premier League-hold. De rykker så ned, men det er jo lige meget. Jamen, det er også det, der, altså, uden at gå ind i, hvad der er størst og sådan nogle ting, så det er også det, der breaker det lidt for mig, det der med, at de andre har haft, nu sagde du Daniel Akker, Daniel Vass, og herinde har vi haft Christian Poulsen, vi har haft Grønkær og så videre, men det er alt sammen nogen med tilknytning til enten Danmark eller FC København. Det her, det var sådan, du ved, den hylde, man henter på, som godt nok er en skandinav, men det er det eneste, der dybest set overhovedet peger nord på, når man spiller i Premier League. Jamen, om du tager til Tyskland og flyver fra Hamburg til Norge, eller om du flyver fra København, det gør jo ikke nogen forskel. så det har... For mig så havde det ikke... Altså, det er jo ikke det, der tæller. Ja, han kunne også have tjent mange flere penge. Mm. Det er også det. Det er jo på alle... måder en helt utrolig transfer at kunne få landet i FCK. Fordi, og hvad er det så, der gør, at han kommer til København? Jamen, det er jo mange ting. Det synes jeg, vi har spurgt ham om. Ja, det synes jeg også. Ja. Altså, han siger jo, det er hele pakken. Han siger, det er min familie. Det er et godt sted at være. Jeg tjener også godt, siger han. Altså, jeg går ikke sulten i seng af at spille i København. Nej. Og han vil gerne vinde titler. Og han vil gerne prøve det her, som mange underkender. Men det der med, at du skal vinde hver weekend. Se, hvad der sker på de sociale medier, når vi har tabt til Silkeborg. Mm. Altså, det hele brænder sammen. Hvor mange andre klubber i Danmark brænder lokummet sammen over et nederlag siden
hvad er vi ude i, maj måned eller sådan noget den stil. Det er jo det pres, som man som fodboldspiller godt vil udfordre sig selv i. Det tror jeg ikke, man skal lægge skjul på, at det også har en helt klart grund til, at han er her. Det tror jeg. Og så må jeg jo bare sige, når vi står her i en fanpodcast, at vi har altså også nogle fans, der efterhånden ude i Europa gør et godt indtryk. Skal vi ikke bare sige det sådan? Så taler jeg jo med alle klubber. Jeg føler, at der er sådan en lidt opgivende stemning i forhold til at indhente FC København i de andre klubber, fordi det har været så voldsomt det transfervindue, de har lagt for land, som de har gjort. Ikke? Der er virkelig nogen, der skal råbe neglene derude, hvis de skal følge med. Det lyder godt i en FCK-fans øre, kunne jeg forestille mig. Skal vi tage... FCK har købt de her spillere, som vi listede før. Det er for som de priser, vi har fået oplyst, blandt andet via dig jo. Ja. Lidt over 8 millioner euro. Og der har man jo så solgt en masse spillere, og der er faktisk, man har solgt for over 21 millioner euro. Og derudover så er der tjent penge på Darami, Bistrup, forskellige andre spillere. Mm. Det er vel et meget godt transfervindue? Det er det, og det er jo dybest set, tror jeg, at da man hentede Peter Christiansen ind for efterhånden, godt 2 år siden, der var det jo det, man så på i profilen, også fra bestyrelsens side. En mand, der kunne komme ind og skabe resultater samtidig på banen, samtidig man kunne skabe det, i bestyrelseslokale på regnskabsbøgerne også. Og der må man jo bare sige, at vi har opjusteret på en masse forskellige parametre, også økonomisk med flere tilskuere i parken og alle de her ting. Og PC, altså jeg vil nødig forhandle kuglepen med ham, fordi jeg tror, han er benhård til det her. Og der må vi bare sige, at det er der, vi er lige nu, at vi skal lave de her salg for os at kunne hente de her spillere, som Elianussi og Birker Meling, ja. og så videre. Så det skal vi bare kunne. Og hvis vi skal kunne det, jamen så betyder det også, at akademiet skal blive ved med at blomstre, og det betyder, at vi skal putte endnu flere penge i det, og så videre, og så videre, og så videre. Jeg synes, vi skal bemærke, jeg lavede et interview med Næstrup i... Det må være onsdag i Polen, var det ikke der, de spillede? Jo, hvor jeg spørger ham om Birker, eller hvad fanden du kender ham? Birker, ja. Hvorledes med ham? Fordi det har jo været en lang transfer, vi har kendt til den i rigtig lang tid, men det er jo også ofte ensbetydende med, at det er første prioriteten. Og der var, altså han lyste helt op, da det ordet første prioritet. Da jeg spørger ham, er det første prioriteten, I har hentet her? Der lyser han helt op, ja, det er det, altså, der var en, fordi... Selvfølgelig siger man ofte det om mange af de spillere, man ender. Vi ved det jo allerede fra januar af. Vi har jo bare beskrevet det i rigtig, rigtig lang tid. Ja. Det startede i denne morgenbriefing. Ja, det gjorde det. Der er vel én spiller, der er blevet talt mere om end andre i det her transfervindue. Skal vi ikke til det? Jo. Målmand, Kabata? Ja. Hvad er status på ham? Jamen, jeg tror, det er det Kasper, han kalder den helt store bombe i den her. Ikke? Jeg har tidligere fortalt, at FC København og Brøndby har været i dialog med Kasper Schmeichel, i hvert fald hans bagland, eller hvem det er, der repræsenterer ham, om et skifte til at komme hjem. I dag er jeg blevet helt sikker på, at hvis Rabara bliver solgt, og nu siger hvis, så er jeg ret sikker på, at Kasper Schmeichel står hen. Kan du prøve at uddybe det lidt? Det kan jeg på den måde, at det er det... Ja, nu skal jeg vægte mine ord, ikke? Altså det og jamen fordi det ved jeg ved at der har været de her samtaler, kaldte forhandlinger eller hvad I vil, om at han skal komme til FCK, hvis det er at Camille han ryger. Men jeg vil så ikke skynde mig at sige, jeg tror at chancen for at Camille han ryger nu er rigtig rigtig lille. Jeg har faktisk lige før vi gik ind fået at vide, at det kommer ikke til at ske. Fordi der ikke ligger noget bud, som har tilfredsstillet FC København. Hvis Kabata bliver solgt, hvor tæt, altså kan du simpelthen sige, hvor tæt er de ved at skrive under? Altså sidder han med kuglepen i hånden, Kasper Schmeichel, eller er der forhandlet lønkroner på plads? Kasper Schmeichel, han kommer, hvis det er, han bliver bedt om. Han også, og noget af det, som jeg sagde til dig, inden vi gik ind, og så teasede du for det her. Det var det, jeg smilede. Det var jo også, at Kasper Schmeichel er klar på at komme til FCK, også selvom Camille er der. Hvis de ringer i dag eller i morgen, så står han herinde, og han er overbevist om, at han godt kan slå Camille Grabar af. Vil du gerne være målmandstræner i FC København, hvis Camille Grabar og Kasper Schmeichel står? Ja.
Det vil jeg i hvert fald godt lige sige. Jeg drikker ikke så meget i de her dage her, men jeg er ret sikker på, at jeg bliver styr ret hurtigt. Ja, men jeg vil gerne lige sige en ting, sådan at det sker ikke. De kommer ikke til at stå her begge to. Det vil være så ødelæggende, men det er bare for, at du pointerer, hvor gerne ja, at Kasper tiden, gerne vil. Før i tiden har jeg vil kunne sige, har jeg sagt, at det her, jamen der har været samtaler, og Kasper Schmeichel er åben for FCK, Kasper Schmeichel er åben for Brøndby. Men nu ved jeg, at det her, det er noget, som han gerne vil, og han er klar til det, hvis og det er på en okay lang kontrakt, vil jeg sige. Jeg fik i dag oplyst, at hvis han kommer, så er det for at afslutte sin karriere i FC København, så det er på en 3-årig aftale. Men en 3-årig aftale med en 37-årig målmand, det lyder jo helt vildt. Men han har jo stået, hvad har han stået, 800 kampe i sin karriere, han er jo aldrig skadet. Nej. Om du så møder Færøerne, det kan jeg jo da huske, var det ikke sidste år, vi var på Færøerne, til at spille en testkamp, så vil han stå. Når det kommer til agerighed, så er der ikke nogen, som kan smile. Prøv at snakke med dem omkring landsholdet. Hvorfor vil han gerne til FCK, hvis Kamil Gadabar bare er her? Er det fordi, han tror, han kan slå ham af, eller er det bare fordi, han gerne vil hjem? Det tror han på. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Der er jo ikke nogen af de to, der ellers har noget ego, hverken Schmeichel eller Gabar, tænker jeg. Nej, altså det tror han på. Men far, som jeg vil også gerne lige prøve sådan for at få det helt præciseret. Det, som nu læser jeg ind i noget, som jeg ikke ved, men nu prøver jeg lige en præmis her. Det vil sige, at det, du egentlig står lidt og siger, det er, at der er en form for rammeaftale mellem Schmeichel-landet og FCK-landet. Og at den kan effektueres, så man kan have pennen det ene sted, samtidig med, at man har pennen det andet sted. Så dybest set kan man sige, enten står Kamil Gabar eller Kasper Schmeichel i målet for FC København på søndag. Det, ud fra den viden, jeg har i dag, så vil jeg sige ja. Og så kan rigtig mange ting ske, det ved vi alt om. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at de er enige omkring, hvad det er, der skal til, for at Kasper Schmeichel kommer til FC København. Og det er jo det, der er det nye i det her. Vi har jo, som du selv sagde, så har man talt om Kasper Schmeichel et stykke tid herinde. Ja. Men det nye er vel, at der mangler faktisk bare at blive skrevet under. Ja, der mangler, nej, mere, der mangler, at der er en, der smutter. Så er jeg ikke i tvivl om, at så ud fra den viden, jeg har lige nu, at så er det Kasper Schmeichel, der kommer til at Men det kan vel også forklare den, kan man sige, altså det er jo en position, hvor du normalt som sportsdirektør ikke kan have ro i maven, fordi du kan godt måske hosle dig igennem et efterår uden fire højre backs, eller hvor meget det er, vi efterhånden er oppe på, eller fem midtstopper, eller et eller andet. Men du kan jo ikke hosle dig igennem en Champions League eller et Europa League gruppespil med Theo Sander og Andreas Dittmer. Men PC har jo hele tiden virket rolig og sagt, jamen så må de betale, hvad det koster for mig, for Grabar. Ja. Og det er vel, fordi man så har fået den her rammeaftale, og har fået ikke mindst det tilsavn fra Kasper Schmeichel om, at, jamen, gutter... Det er de ikke i tvivl om. Det er de ikke jeg, i tvivl om. Det er de ikke i tvivl om, at hvis... altså, det er der, det kan jeg garantere dig for, at de FCK godt ved, at hvis de vil have Kasper Schmeichel, så kommer han. Fordi... Og det er de ikke i tvivl om, fordi de ved, hvad der er kravene og så videre. Alt det der, som du kalder en rammeaftale, det er på plads. Og så er det... Men så vil jeg igen skynde mig at sige, inden folk de siger, at Kasper Schmeichel kommer til. Jeg tror ikke, det sker, fordi fået en garanti. Ja, de kilder, jeg har talt med, siger alle sammen, at Kamil Grabar bliver ikke solgt. Men Kasper... Men så ved vi godt, hvad der kan ske de sidste to døgn, ikke? Ja. Så fordi, kommer det der bud, fordi der er en, der brækker fingeren ud til træning eller et eller andet. Ja, præcis. Eller en italiensk klub, og så... Ja. Hvor stor en nyhed er det her, Farsom står og siger, at Schmeichel faktisk er så tæt på? Jamen, nu, jeg tror faktisk, at Farsom selv nogle gange godt ved, at når Farsom synes noget er en bombe, eller jeg synes noget er en bombe, eller du synes, så er det jo forskelligt. Men for mig er det jo, selvfølgelig har der været spekuleret, når Schmeichel ikke står i Nice, og vi kan komme til at mangle en målmand. Det har der været spekuleret i. Men at Farsom kan komme her og fortælle, at der ligger det, jeg kalder en rammeaftale, og måske endda for 3 år på en 37-årig keeper, som gør, at, altså hvor vildt er det ikke, når jeg siger sætningen, at på søndag står enten Kamil Gabar eller Kasper Schmeichel. Det er altså en dansk landsholdsspiller, som igennem de sidste 10 år har været ubestridt første målmand. Om man så synes, han er for gammel, eller han skal til FC København, eller ikke skal, og hvad vil vi ene, og hvad vil vi ikke, og ja, og alt det her, det er så, hvad det er. Men det er da en kæmpe nyhed, at der er den ro omkring det nu, så vi ikke behøver, hvis der står en sportsdirektør, forhåbentlig glad onsdag aften, og siger,
vi sælger Kamil Gabara, fordi Juventus kom i dag, eller hvad det måtte være, jamen så ved vi, at så er den klar i skuffen ved siden af. Og det, jeg synes, der har været det mest interessante i det her, det er, at Kasper Schmeichel gerne vil det her. Ja. Fordi det er der faktisk ikke nogen, der har vidst endnu, om han ville. Fordi ville han blive ude? Ville han bare sætte sig på solkysten? Jeg har lige været på ferie i Nice, der er ganske dejligt. Jeg vil sige det sådan, altså, normalt ville, hvis jeg har haft den her viden jeg breakede faktisk omkring Kasper Schmeichel, at han, jeg tror det er en 3 uger siden, der breakede vi på BT, at Kasper Schmeichel ikke kommer til at være i Nices kamptruppe, indtil der er en afklaring på hans fremtid. Og i den forbindelse, der skrev jeg også, tror jeg, jeg kan ikke huske det, eller også har jeg nævnt det i vores podcast, at der er nogle samtaler eller et eller andet, skrev det sådan rimelig svagt, At der også er samtale med både Brøndby og FC København om en tur til dansk fodbold. Men dag, hvis jeg har haft den her viden, så havde jeg banket meget mere til det her. Ja. Helt ekstremt meget mere. Fordi nu ved jeg, at han er klar til at tage en tur til FC København. Altså, det har nemlig, som du siger, det har været rygter i lang tid. Ja, men der er også andre muligheder, fordi pilen pegede mod Premier League, kan jeg huske. Nottingham for 14 dage siden, ret kraftigt. Mod, og der var Chelsea, og der var noget, jeg tror også, der var noget Real Madrid eller sådan noget, ikke? Ja, der, de får deres. Ja, jeg er ikke så god til de der rygter. Nej, der, men præcis. Hvad hedder det? Ja, der begyndte at blæse andre veje, for det var noget af det. Og det var det, der blev arbejdet på, fik jeg at vide. At der blev arbejdet på, at han skal til. Men nu får jeg så nogle helt andre informationer om, at altså, kommer lad i kontrakten i morgen, så bliver det også underskrevet. Men nu er du i en FC København podcast. Derfor skal jeg stille dig det her spørgsmål. Ja. Har efter dine fortællinger og det, du hører osv., har der nogensinde været kontakt mellem de gule fra Vestegnen og Kasper Schmeichel på et seriøst plan? Ja. Det har der. Altså i det her vindue? Ja. Ja, ja. Okay. Men så vil jeg så sige... Der er flere mennesker om budet derude, så det kommer ind på, hvem du spørger. Jamen okay, den kan jeg godt udlægge, uden at kende en skid til historien. Jeg kigger ikke på dig, det skal jeg nok gøre. Jeg skal nok fortælle, hvad det er, at ude i Brøndby, der er det jo sådan, at de har en sportsdirektør, og så har de en bestyrelsesdirektør, han hedder Jan Bæk Andersen, og hvis det stod til ham, så hentede de stadigvæk Daniel Akker og Kasper Schmeichel, og sågar kunne det være, at Kim Vilfort kunne få en kort kontrakt her. Men de har også en sportsdirektør, som tænker lidt anderledes, så det skal far som ikke stå på mål, for det skal jeg nok selv gøre. Ja, den tager du helt, fuldstændig kvitterfrit selv, den der. Er vi færdige med at tale om Schmeichel, eller vil du gerne nyde på? Jeg har noget, jeg gerne vil dele omkring Camille til gengæld. Ja. Det her, det er ikke blevet bekræftet, altså normalt plejer jeg ikke at sige det, men det er så gode kilder, at jeg så godt synes, man kan lufte i hvert fald, at Rabah har haft chancen for at komme til Bayern München, men og det har der jo været skriveri om, så det er der ikke sådan noget nyt i. Det er jeg sådan mere, den information, jeg fik, der ligesom gjorde, at jeg synes, jeg blev klogere, var, at han ville ind og være første keeper, hvis han skulle skifte. Og det skulle være årsagen. Jeg siger igen, jeg har ikke fået det her bekræftet, men det skulle være årsagen til, hvorfor han ikke ønskede at tage til Bayern. Han skulle have vished om, at hvis han skal skifte fra FCK, fordi han har det så godt her, så skal det være til et sted, hvor han står fast, og det skal være til en stor klub. Men lige nu er vi vel et sted, hvor at Kasper Schmeichel kan jo i hvert fald ikke ende i Brøndby. De har løst deres udfordringer derude. Ja. Så det er vel bare et spørgsmål om FC København. Og ellers så skal han jo til at på jagt i de sidste timer, hvis det er... Jeg vil sige, jeg er blevet overrasket så meget i den her branche, og har levet af den i så mange år, at jeg meget sjældent definitivt udelukker noget, fordi jeg bare ved, hvad der sker op i hovedet på fodboldfolk, især fodboldbosser, vil jeg sige, på de sidste dage af transfervinduet. Altså, igen, så troede man, at der var, bare tage FC Midtjylland som en case. Jeg er ret sikker på, at vi hørte det i går fra Svend Raversen, hvordan han, jeg var oppe og interviewe dem i forbindelse med kampen mod Nordsjælland. Og der kunne man da godt se, fordi de ligesom har haft en hakkende start i Superligaen, så skal de ud på markedet. Og det er jo det samme, der også kan ske, måske med omvendt foretegn i FCK. Jeg vil ikke udelukke, at hvis de kommer i Champions League, at så kan de også godt se, jamen så...
Så er der altså nogle bestyrelsesmedlemmer, som godt kan se på pengepungen, at der godt kunne spenderes nogle penge på enten en centerback eller en defensiv midtbanespiller. Skal vi gå videre til et af de andre store samtaler? Nu håber jeg, at det vi snakkede om... der er allerede tre, der har skrevet, at det er ikke en skid med en bombe at gøre. Ja, det ved du. Det er ikke kun tre, der har gjort det. Jeg har ikke på noget tidspunkt sagt det, men det står helt på Kaspers. Det står på min regning, det står jeg også gerne på mål for. Når Danmarks ubetinget første mål, man igennem 10 år har lavet en rammeaftale på måske tre sæsoner med FC København i en alder af 37 år, synes jeg godt nok er en kæmpe stor nyhed. Og som du faktisk siger, far, som første gang, at den rigtig er blevet verificeret på dansk grund i det her transfervindue overhovedet. Så det synes jeg da helt klart, at det er. Om så folk ude i stuerne synes, det er en bombe eller ej, det må I selv afgøre derude. For mig er det i hvert fald en kæmpe, kæmpe nyhed, og jeg var sgu nærmest ved at køre galt, da jeg hørte det. Fordi det har kun faktisk været på spekulationsniveau, og ikke direkte nogen steder. Overhovedet ikke. Det er også det, jeg vil sige igen. Havde jeg haft den her viden, mens jeg sad på redaktionen, eller nu arbejder jeg meget hjemmefra, fordi jeg arbejder, som jeg gør, så... hele tiden. Så ville jeg have gjort meget mere ud af det. I hvert fald den del af teksten omkring Kasper Schmeichel, og hvorfor han ikke skulle spille i Nice. Kasper Schmeichel står i en svær situation nu også, ikke? Og der er det EM næste sommer. Ja. Og ja, men jeg er ikke i tvivl om, han kan jo nærmest lade være med at spille, så skal han nok stå. Det, sådan er det. Du smider ikke en målmand af hans kaliber væk. Men et år uden kamptræning som 37 år, det er bare heller ikke sindssygt fedt. Jeg vil ikke ture at være Kasper Hjulmand, hvis han skulle overlevere den nødhed til Kasper Schmeichel. Prøv lige at høre, det lader man assistenten om. Ja. Vi er i hvert fald glade for, at du var her omkring i det her område, da du fik den her nyhed om Kasper Schmeichel. Så vi fik den med her. Skal vi gå til en af de andre store samtaleemner, der har været i det her transfervindue? Det lyder som aftens sidste emne, kan Thomas jeg mærke. Thomas Delaney. Ja. Kasper, jeg tror uden at det afslører for meget, det gør jeg en gang imellem i de der kvartige optag, vi laver, hvor jeg afslører for vores interne messenger-tråde, men det er sådan en, du måske godt kunne have tænkt, der var i FC København nu. Jamen, jeg har jo det problem, at der er jo hjernen og hjertet. Hjertet siger jo ubetinget, giv manden en 20-årig kontrakt til, hvad han lader ham selv skrive checken. Jeg elsker Thomas Delaney som fodboldspiller, som person, som ambassadør for klubben, og det er en spiller, jeg rigtig godt kunne tænke mig at se i klubben i mange år frem i tiden. Ikke kun som spiller, men som helt symbol på vores klub, og som måske over på akademiet og lærer fra sig. Der løber stadig små drenge derovre, der, hvis forældre nok har givet dem en Delaney-trøje. Han er så meget symbol. Vi har valgt, at William Kvist ikke skal være herinde mere. Man skal bare passe på lige pludselig, at klubbens fundament lige pludselig ikke har de her store koryfæer, som klubben har båret deres piller på igennem fra årtusindskiftet af. Jeg tror, vi to har haft den her snak før, hvor jeg også har nævnt for dig, at der synes jeg jo, at sådan en som Jakob Næstrup ligesom symboliserer alt det, som du efterlyser der. Han har jo al kulturen hos sig. Og så ved jeg godt, at det er centreret hos en mand, men altså... Igen, PC er der også, og Daniel Rommedal er der også. Jeg ved godt, at PC er ny i FCK i den rolle, han har, men han er trods alt tidligere FCK-spiller. Og så er der jo Daniel Rommedal, der har været der i rigtig lang tid, for ikke at tage Sune Schmidt også, som også har været her i en menneskealder. Jeg synes ikke, det ved jeg ikke, jeg kan også være ligeglad, men at de står og mangler lige præcis alt det, som selvfølgelig Thomas Delaney repræsenterer en helt vildt stor FCK-kultur, men jeg siger ikke, at den vil helt klart blive styrket, også i omklædningsrummet, men jeg siger også bare, at den forsvinder ikke af, at han ikke er der. Altså. Hvor tæt var FC København på Thomas Delaney? Jamen, det er jo blevet sagt rimelig tydeligt, ikke? Meget tæt. Det ved jeg sgu ikke, hvor meget mere nyt er der at tilføje i den sag. Det var jo meget tæt på, og det synes jeg, vi skrev det ret tydeligt i vores allerførste tekst, at der var tre scenarier, som vi skrev. FCK ville ikke forpligte sig til noget, og så ville vi gerne lige kun til FC København, ville de gerne give ham gratis væk. Altså transferfrit selvfølgelig, han skal også have en masse penge for at komme til, og der er noget, der er sign on, og han skulle give afkald på en masse løn, osv. Og så var der også en,
lejeaftale på spil, i spil hedder det, med, med obligation, ikke? Jeg vil gerne tale om det for at se Kasper lide en lille smule. Ja, det må jeg sige. Men faktisk, hvis vi sådan lige skal til at runde af, tror jeg, men er der nogen spillere eller noget, du kender til, som ikke er blevet til noget andet end Thomas Delaney i det her vindue umiddelbart? I FC København-regi selvfølgelig. Ja, det tror jeg ikke skader at sige. Altså Rasmus Tillander har været i spil igen. Ham ved jeg, det er sådan en, der bliver kigget på, om han skal videre fra HB også i det her transfervindue. Det kan vi godt sige, tror jeg. Nu har det sagt i hvert fald. Ja. Spændende. Og det er ikke noget, det skal vi jo selvfølgelig stille et opfølgende spørgsmål, men, der hedder, men, det er ikke noget, der kan komme tilbage. Og så er det, jeg har også andre navne, som jeg har hørt om, også på udsiden, som har været på vej og så videre, men jeg synes ikke, det lønner sig at sige det. Nej, bare bringe ting, som... Som altså, ikke er som, fuldstændig enig. Ja. Det synes jeg er en rigtig god regel, ikke bare at bringe ting til et tår, som ikke har noget hold i livet. Du siger, at vi er ved at runde af, og det er fordi, du er allerede træt. Ej, altså, den her uge kan vi jo godt indrømme, den er lidt mere heftig end mange andre uger, både for... Jeg synes, den bliver spændende. Jeg synes, den sidste dag bliver voldsom. Jeg glæder mig også, og jeg tror ikke på, at der ikke sker noget, heller ikke i... jeg tror ikke på, at der ikke sker nogen store ting, for det... altså, nu skal vi kun snakke med FCK, eller hvis I sådan generelt fra min stol kigger på det, så tror jeg, der nok skal ske en del ting i dansk fodbold. Far, som siger, han glæder sig til den sidste dag. Det tænker jeg, du har et par ord til? Ja, når vi har sovet et par gange, så glæder jeg mig også helt vildt. Den sidste dag har vi et arrangement. Prøv lige at høre her. Jeg er med på Farsoms døgnrytme og alle de her ting, men jeg kan også godt love, at hele kvartiboldteamet og mig selv inklusiv, vi har knoklet røven ud af bukserne for at lave det fedeste show for jer på fredag. Vi har skrivende stund 15 billetter tilbage til hele showet. Jordan Larsson kommer, Rebecca Steele kommer. Jeg har været, nu kan folk også få noget at grine af derhjemme, jeg har været ude og synge kor i dag på en spritny FCK-sang, Kvartikor, som Michael Carøe kommer og giver verdenspremiere på, faktisk, på fredag. Og så har han vi... Han synger vel også kvartibold? Det kunne man godt forestille sig, vi kunne lade komme til. Jeg tror, der går Philip Faber i den, eller et eller andet den stil. Og så har vi jo siddende over i Audi-hjørnet derovre, der har vi en kommandocentral, som sidder og helt sikkert har en klokke på Farsom blandt andet, når der kommer tweets, og på, hvad der sker rundt omkring i Europa af forskellige ting ud og ind. Sådan så vi... Både følger de helt store handler, hvis Mbappé ryger til Madrid, eller hvad fanden der måtte ske, men også hvis vores konkurrenter rører på sig, hvis Nordsjælland henter noget, hvis Midtjylland henter noget, Brøndby gør, jamen så bringer vi det også, fordi det er jo en del af den guldkamp, som vi forhåbentlig selv også er en del af helt til slut. Så alt, hvad der har med transfers at gøre, bliver proppet ind i alle de her lavkagestykker, vi har med Jordan og company. Så hvis man vil have fat i de sidste 15 billetter derude, jamen... Så er det bare at klikke ind. Du vil gerne købe en billet. Jeg er helt sikker på, at... Så er der kun 14 tilbage. Så er der 14 tilbage, ja, lige præcis. Ja, det kunne være hyggeligt. Vi er så heldige, at vi i hvert fald har fået lov til at give far sig en sms eller et opkald. Så er der et eller andet, der FCK... Det er altid velkommen. Et eller andet, der FCK-relateret, så må vi skylde en durum eller et eller andet den aften. Ikke? Og det var altså hos Audi i Gladsaxe. Ja. At det her finder sted. Ja, jeg har købt min fantastisk program for i 2007. den kører stadig rundt i, altså. Så men du vil slet ikke kunne tåle at komme derud, fordi vi har også en ret fed bar derude. Vi har der er simpelthen lavet FC København gin, byens gin, som ryger i vores bar med noget gin tonic, man kan købe derude fra Copenhagen Distillery. Og der er lige i øjeblikket, at vi faktisk ved at pakke nogle små gaveposer, sådan så at kommer man derud, så er der en lille gave til publikum også. Og hvorfor skulle jeg ikke kunne tåle at komme ned? Den der ginbar, den er jeg ikke helt sikker på, at du kunne komme. Det kan være, vi får nogle rigtig gode rygter den aften, hvis det er rigtigt. Så får vi det hele, ja, lige præcis. Ja, det kunne godt være. Det er en meget god strategi. Og så, det skal jo ikke være ananas i egen juice helt, men alligevel, der er jo, det her kan kun lade sig gøre af én grund, ikke? Det kan det, og altså prøv lige at høre her. I dag, der står vi herinde, og klokken den er lidt over 10. I morgen, der er vi til pressemøde herinde, matchday minus one. På onsdag skal vi stå og lave, nedtakt fra Champions League over midnat, og optakt til den her Viborg-kamp, der kommer inden landskampspausen.
Vi kan ikke blive ved med at løbe stærkere og stærkere uden den hjælp, vi får fra mere end 350 mennesker, der er med i det her Memberful. Vi ligger når det her kommer ud, skal vi nok lægge et link, men det er der under alle podcast ellers, vi laver. Hvis I vil hjælpe Kvartibolt med, at vi kan blive ved med at lave både sådan lidt en breaking-udsendelse her, og stå herover midnat og lave de her forskellige udsendelser, så er vi nødt til at have jeres støtte derude, fordi det er en af de store ting, vi lever af, og det er for jer, vi laver det, så vi vil helt vildt gerne opfordre til, at I kommer ind og støtter os på Memberful. Jeg tror, at det var ved at være ordene, medmindre I har andet at tilføje. Nej, nu begynder jeg at få nærmere på til onsdag. Nu har vi lavet det her, så ja, men det er jo, det er bare fedt. Jamen, så med de ord, der er det tid til at lukke af herfra. Jeg vil gerne sige tak til dig, Fassum, fordi du havde lyst til at være sådan en mandag aften sammen med os her inde i parken. Og du skulle alligevel spise en... Og også tak til dig, Kasper, for at give os et fantastisk indblik i FC København, og du elsker at stå her og tale om dit hold. Ja, det gør jeg. Og tak til alle jer, der så med ude på YouTube. Vi ses i parken på onsdag. Eller til deadline dag på fredag.